Hej, jeg vil vise jer, hvordan I kan downloade Skype, og derefter vil jeg tage en hurtig gennemgang af programmet. I kan downloade Skype inden for min hjemmeside rfnproduction.dk, eller I kan downloade det inden for download.com. Her kan I også få andre oplysninger om programmet, for eksempel at det er et freeware, hvordan det er blevet vurderet, hvad for et styresystem du skal bruge. I dette tilfælde er det Windows Vista, Windows XP eller Windows 2002. Vælger jeg download inden for min hjemmeside, skal I gå op på linket Downloads og videre over på linket Kommunikation, og nede under Skype logoet til venstre klikker I her for at downloade. Når I har downloadet og installeret programmet og åbnet det første gang, vil det nogenlunde se sådan her ud. Der er mulighed for at få nogle telefontaster frem, og her kan man trykke. Og når man har indtastet nummer, kan du enten trykke ring op, du kan trykke SMS for at sende SMS til dem, eller du kan trykke gem for at tilføje nummer til dine kontaktpersoner. Der er en telefonbog, hvor du kan finde personer. Du kan fx søge på dem på deres Skype-navn, deres rigtige navn eller deres e-mailadresse. Og du kan søge efter virksomheder, specificeret med hvad for det er en slags virksomhed, og hvor den ligger henne i landet. Så kan du gå i butikken, hvor du fx kan købe Skype Credit. Du kan købe tilbehør til dit Skype-program, f.eks. webcams, headsets eller trådløse IP-telefoner. For at vende tilbage til Skype Credit. Skype Credit er penge, du kan indbetale på din Skype-konto i tilfælde af, at du skal ringe til fastnettelefoner, mobiltelefoner eller enten sms'er. For Skype er jo kun gratis, hvis du ringer fra et Skype-nummer til et andet Skype-nummer. Ringer du fra Skype til et fastnettelefon eller en mobiltelefon, koster det penge. Man kan se herover, hvad taksterne er for de forskellige lande. Hvis vi søger på Danmark, kan vi se, at de koster 12 øre, knap 13 øre i minuttet at ringe fra Skype til en fastnettelefon i Danmark. Hvis vi tager Danmark Mobil, kan vi se, at det koster knap 1,5 krone i minuttet at ringe fra Skype til en dansk mobil. Heroppe kan I se saldoen for min Skype Credit, at jeg har 66 kroner og 12 øre tilbage. Den kan man også se herover. Her er der noget, der hedder en Sound Test Service. Her kan du teste, om du har konfigureret dine højttalere eller din mikrofon korrekt, så du kan bruge den til Skype. Den prøver vi lige at trykke på. Og så trykker vi ring op. Og Skype begynder at ringe op. Skypes opkasttest. Efter klartone kan du indtale en besked, som derefter vil blive afspillet for dig. Ja, det er så her, man skal indtale en besked, der vil blive afspillet på en efterfølgende. Man har sådan cirka 17 sekunder til at indtale sin besked, som slutter her. Ja, det er så her, man skal indtale en besked, der vil blive afspillet på en efterfølgende. Man har sådan cirka 17 sekunder til at indtale sin besked, som slutter her. Hvis du kunne høre din egen hørende, er Skype konfigureret korrekt. Hvis du kun hører denne besked, er din mikrofon sikkert indstillet forkert. Tjek dine lyd- og mikrofonindstillinger, eller gå til skype.com for mere hjælp. Tak fordi du benyttede Skypes opkasttest. Når man så har installeret og konfigureret sine lyd- og mikrofonindstillinger korrekt, kan man gå op og kigge på vinduerne heroppe. Man kan fx redigere lidt i sin profil. Man kan tilføje kontaktpersoner. Man kan starte samtaler heroppe, chatbeskeder, voicemails osv. Den vigtigste funktion er den, der hedder indstillinger, som vi har hernede under funktioner. Når du har åbnet vinduet funktioner og indstillinger, kommer du ind i sådan et vindue her. Her kan du redigere dine generelle indstillinger. For eksempel om Skype skal starte automatisk, når Windows starter. Hvad sprog du skal have. Og så videre. Der er nogle lydindstillinger, hvor du kan redigere lyd ind, altså din mikrofon, og lyd ud, din computers højttalere. Her kan du også lige teste ringetonen fra dit Skype inden kommende opkald.
webcam, kan du gå ind og redigere i det. Og Skype understøtter selvfølgelig også videotelefonsamtale. Det vil sige, at du kan sidde og se på den, du snakker med live på webcam. Det kommer her. Under privatliv kan du gå ind og bestemme, hvem der må kontakte dig, om det er alle på Skype i hele verden, der må kontakte dig, eller det er kun af dine kontaktpersoner. Under beskeder eller meddelelser kan du gå ind og bestemme, hvornår Skype skal give dig en besked. For eksempel hvis nogen vil sende dig en fil, eller når der er nogen, der vil starte en chat med dig. Under opkald kan du for eksempel gå ind og redigere, hvem der må ringe til dig. Om det er alle, eller om det er kun af dine kontaktpersoner. Og under chat og sms kan du gå ind og konfigurere, om det er alle, der må sende chatbeskeder til dig, eller om det kun er dine kontaktpersoner. Det var lige hurtigt en gennemgang af Skype. I kan downloade det ind, som sagt, inden fra min hjemmeside, rfnproduction.dk, eller I kan downloade det fra download.com, eller I kan simpelthen bare google Skype, og så vil I komme frem til Skypes egen hjemmeside. Men under alle omstændigheder, så gå ind på min hjemmeside, læg besked i min gæstebog, giv mig en besked på en anden måde, I kan se derinde hvordan. Det var alt for nu. Hej.